Hvad træk vi har foretaget, det er historie. De har meget at sige, nu leder de efter ordene. Prøv at fylde, de snakker, vi Bruger det, og de sagde vi kunne gøre det, men vi gjorde det. Så mange mennesker, der vil se mig fald. Hvad nu hvis jeg pludselig mister alt? Would you ride, yeah, would you ride for me? Som Clyde og Bonnie, lægge skies i Duffy, yeah. Solen går ned, så jeg hopper i tøjet. så mange stemmer i hovedet. Så jeg ringer i morgen. Når det hele det brænder, Bliver du hængende i røret? ja. Fortæl mig, hvad vil du gøre? Ja, ting jeg ikke sagde, jeg kunne fortælle. Jeg er ude, mens du derhjemme. Det gentag. Vi er ude at tjene på det hver dag. Men hvis jeg tabte alt og røg helt ned, vil du trykke grøn eller rød? Når jeg ringer på plus 45, hvad vil du gøre? Ja, bliv rig eller dø for sød. Ja, vil du trykke grøn eller rød?